NOP er stået på løbebanen. Grøderne sit var koger i restauranten. Be update. Velkommen. Kurset er en spændende og underholdende begivenhed her i Budby. Eleverne de knokler med at øve, men der er selvfølgelig også tid til sjov space. Nu stiller vi om til Julie Pedersen, som er ude at rapportere på stedet. Vi står lige uden for det lokale cirkus her i Budby. Indenfor er de glade artister godt i gang med at øve deres forestilling til på torsdag. Lad os gå ind og se. Her i cirkuset er der alt lige fra stærke mænd til seje tryllekunstnere. Allerede i mandags var artisterne godt i gang med at øve deres forestilling, og man kan se, at de er nået langt. Jeg er sikker på, at det bliver en fantastisk forestilling, som vi kan få at se her på torsdag. Danseskolen forbereder sig på deres store forestilling torsdag aften. Holdet er delt ind i 2 grupper, som laver hver deres dans. Onsdag laver de så en fællesdans, altså hvor begge hold samarbejder. De vil vise deres dans torsdag aften til åben by. Der vil være forestillinger kl. 16:30 og 17:00. Vi har interviewet en af drengene og en af lærerne. Hvad har I lavet på jeres værksted? Danset? Var det sjovt? Ja. Hvorfor valgte du dans? Fordi jeg synes, det er sjovt. Danser du i din fritid? Nej. Hvorfor valgte du dans? Fordi jeg synes, det er sjovt og spændende, men også fordi der var ikke andet, man kunne skrive sig på faktisk. Jeg var lidt for sent ude med det. Har I taget udgangspunkt i andres dans, eller har I ligesom selv fundet på et trin? Det er blanding af det hele. Det er både og. Vi har taget udgangspunkt i noget, men vi har også selv fundet på noget faktisk. Ja. Er børnene gode til at lytte? Nogle gange, så måske er et godt svar, men som regel. Eksperimenterende eksperimentariumsfolk stod mandag formiddag på baren til hovedindgangen for at løbe op ad den. Det virker måske lidt mærkeligt og ligegyldigt, og de fleste spørger nok, hvorfor. Det har vi fået nogle af eleverne fra eksperimentarierne til at svare på. Hvorfor er det, de skal løbe op ad en bakke? Fordi at vi skal måle vores puls. Altså kvantitet. Ja. Hvordan regner jeres puls ud? Ved at se, hvor mange gange den slår, og så skal man gange det med 3 i 20 sekunder. Skal I bruge det til noget? Nej, eller jo, eller vi skal bare se, hvor god form vi er. Skal I også arbejde med puls de andre dage? Det tror jeg ikke. Nej. Hvad har I lavet i jeres værksted indtil nu? Vi har hørt sådan noget rytmisk musik og sovet og målt vores puls. Og så har vi været ude at gå og været ude at løbe og været ude at hoppe eller noget. Ja. I minutter og sekunder. Vær klar til at blive overvældet af smagsindtryk, når de torsdag aften åbner op for deres kulinariske evner til folket. Restauranter, frikadeller, som vor mor lavede dem, lækker bulgur på den bedste måde, og hjemmelavet pizzabrød med perfekt kylling. Priserne er meget overkommelige, specielt i forhold til kvaliteten. Hvad laver I mad? Det er sjovt. Hvad laver I? Vi laver noget fra Mellemøsten. Skal I bruge det til noget? Ja. Vi skal sælge det på torsdag. Tager I det seriøst? Ja, lidt. Hvad har I lavet i jeres værksted indtil nu? Vi har lavet pizzabrød og kyllingsbrød. Er du glad for at være i det værksted, du er i? Ja, lidt. Jeg vil hellere have været på avis eller idræt. Videre til det regulære nyheder. Hvad har I lavet til i morgen? Vi har arbejdet med rejsebureau, og vi er ved tilbyde 2 rejser i dag under åben hus. Det er en rejse til Grønland og Afrika. Så man er velkommen til at komme. Koster kun 5. Hvad har I lært til i morgen? Vi har lært at samarbejde, og at du vil lagt giver held og sådan lidt. Har det været sjovt? Ja, det var sjovt. I dag har vi en lærer fra skolen i studier. Nu har Buddinge Skole igen sat en hel uge af til temaarbejde. Hvordan kan du forsvare det? Jamen det gør vi jo 4 gange om året, og det kan jeg sagtens forsvare. Jeg synes, det er lærerigt. Jeg synes, at eleverne lærer rigtig meget af det. Ja. Men er det ikke bedre, at de sidder i et klasselokale og med deres bog?
Altså jeg vil sige, det er jo ikke enten eller. Det er jo både og. Man skal jo både være dygtig til det, der foregår ude i klasserne, hvor man bliver fagligt dygtig, men man skal også være dygtig til at samarbejde og arbejde mere selvstændigt, som vi gør i temaugen. Hvordan hjælper temaugerne med, at man arbejder mere selvstændigt sammen? Ja, det gør det jo ved, at eleverne er jo i høj grad med til selv at afgøre, hvad det er for nogle opgaver, der skal arbejdes med, og så bliver man dygtig til at samarbejde, og det er altså noget af det, som danske folkeskoleelever bliver gode til. Mange tak for det. Det var så lidt. Det var alt for nu. Fortsat god aften.